Hos Lely ved vi, at mælkeproduktion er mere end et arbejde. For landmænd over hele kloden er det en livsstil, der videregives fra generation til generation. En fornem og taknemmelig livsvej, men samtidig et liv, hvor landmanden stilles over for bestemte udfordringer. De seneste 10 år har vi studeret disse udfordringer ved hjælp af data fra 18.000 mælkeproduktionsbedrifter i hele verden. Vores mål er at tilbyde landmænd bedre tjenester, så de kan få fuld kontrol over alle aspekter i deres virksomhed, og at forbedre deres virksomheds bæredygtighed og rentabilitet samt den personlige glæde for hver enkelt mælkeproducent. Nu er tiden kommet til at tage imod fordelene ved smart innovation. Tid til at lade data udføre det hårde arbejde, så du kan træffe bedre valg. Tid til at få glæde af vores nye værktøj til beslutningssupport, så du får en endnu sundere besætning, en bedre virksomhed og et lykkeligere liv. Tid til at tage kontrol med intuitiv teknologi, der altid er inden for rækkevidde. I dag har du fremtiden lige ved hånden. Velkommen til Horizon. Fremtidens landbrug lige ved hånden.